har halal oksekød på mig. Jeg har eddermame ikke halal herinde. Hvorfor det? Fordi jeg ikke serverer halal slagtet kød. Du har halal kylling. Nej, jeg har heller ikke halal kylling. Hvad du har? Jeg har det her. Skinkekød. Godt dansk skinkekød. Jeg giver ikke det. Det er alt, hvad du kan få. Hvorfor? Fordi det er, hvad jeg kan servere til dig. En god dansk. Listen! Nej, jeg gider ej. Her, mærk det. Her, prøv. Luk til det. Luk til det. Det er god dansk. Stop! Det er godt dansk. Nej! Du er ulækker! Det er min butik. Kan du så gå ud? Nej! Kan du? Nej! Jeg satan ikke vil få dig. Kom her! Pakistan, skal må jeg gå. Kom så her! Kom så her! Kom så her! Kan du så? Du skal ikke snakke dårligt om dansk. Det skal være dansk!